Vi tager en tur til Dragør i den gamle, gamle by her, hvor der er fyldt med blomster, roser, gamle bindingsværkshuse og alting. Det er bare hyggeligt og rart. Men hvorfor er vi nu taget herud? Det skal jeg sige dig. Sådan et objektiv som det her, en 100 mm makro, det findes til de fleste kameramærker i DSLR-serien. Også mirrorless for den tages skyld. Den svinger sådan mellem 90-100 og 110 mm, alt efter mærke. Den jeg har her, det er Canon 100 mm makro blænde 2,8. Samyang, de er kommet med den her tilsvarende 100 mm makro blænde 2,8. Den store forskel mellem for eksempel Canons og mange af de andre, og så den her, det er, at Samyangs objektiver, de er uden autofokus. Det vil sige, at du har en kæmpe, stor, lækker fokusring her for oven med en masse indikationer af afstanden og dybdeskarphed osv. Og den kører bare lækkert. Og hernede i bunden af objektivet, der har du din blændering. Det er altså hverken automatisk blænde eller automatisk fokus. Det er manuelt styret. Og det er nok der, hvor en af de helt store forskelle er mellem for eksempel Canons eller Nikons og så Samyangen her, som for øvrigt kommer med mount til både Canon og Nikon og Sony osv. Performer den her lige så godt som for eksempel Canons? Jeg skal tage et makrobillede, jeg skal tage et portræt, og så skal jeg tage et helt almindeligt billede af et hus op mod den blå himmel. Så kan det være, at vi kan se, om der kommer sådan lidt kromatisk aberration eller lignende. Nu har jeg så fundet noget, jeg gerne vil tage billede af. Det er den her bold hernede, der holder den her kæmpe store, gamle, hvad hedder det, en vandpumpe, der står her midt på torvet. Den er så ikke i brug mere. Men der har jeg fundet den her bold dernede. Jeg har sat min kamera op på stativ, skruet det helt fast, sat den på blænde 2,8, ISO 100 og en tusindedel sekund. Så nu tager jeg et billede med Canon'en. På med Samyangen. Og så skal jeg lige ind og stille fokus, fordi det er jo altså manuel fokus. Jeg har lige fået skubbet lidt til kameraet sådan der. Og der er det altså vigtigt, når du skal lave manuel fokus, at dioptrien i din søger er sat rigtigt. Det vil sige, det er den, der du kan ligesom stille fokus inde i din øjesøger. Sørg for, at den står rigtigt, ellers så kommer din fokus heller ikke til at stå rigtigt. Så nu prøver vi at tage billedet. Nu lavede jeg bare en fejl. Jeg glemte at sætte min blinde. Den skal vi sætte på blinderingen. Så i stedet for blinde 11, kører vi den lige ned i blinde 2,8. Sådan der. Her kan du så se forskellen på Canon og Samyang. Nu skal jeg så til at tage et billede af en bygning, og jeg har valgt både en bygning og en vej dernedad. God gammeldags vej her. Det ligner jo noget, der er flere hundrede år gammelt, og det er det måske også. Så jeg har sat min kamera her på blænde 5,6, ISO 100 og en 250/20 af et sekund, og jeg fokuserer på vejskiltet dernede. Så vi prøver at tage et billede og se, hvad der sker. Så skifter vi over til Samyangen. Og så skal jeg bare ind og manuelt fokusere. Den har vi faktisk der. Sådan der. Det var så billedet fra Samyangen. Så som du kan se, Canon og Samyang. Og nu mangler vi så bare at tage et portrætbillede, og jeg har som ofte Stina med ude, når vi er ude og skyde, og hun sidder lige herovre, og jeg er sikker på, at jeg kan godt lokke hende til at få lov at tage et billede af hende. Det håber jeg i hvert fald. Og så må vi se, om Stina hun kan stå lige så stille som en bygning eller en skrue i jorden. Vi vil rigtig gerne tage et portræt af dig. Med alt det der som baggrund, så vi kan se den her slørede baggrund. Men det er vigtigt, at du står musestille, fordi det skal være på stativ. Og jeg skal have to identiske billeder. Så du må hverken trække vejret eller blinke. Eller have tyggegummi i munden. Jo, hvis bare du tykker. Skal jeg ikke have tyggegummi i munden? Prøv at se. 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 Der er høj tyggegummiet. Det var så det ene objektiv. Så skal vi skifte over til Samyangen. Skifte, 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 hele tiden skifte. Og Stina, hun skal stå musestille, for ellers kan vi jo ikke lave to mere eller mindre identiske billeder. Og så er det bare et spørgsmål om at ramme fokus.
Og det at ramme fokus, når det er med manuel fokus, det kan altså godt være rigtig, rigtig svært. Specielt når det er et motiv, som ikke står fuldstændig stille. Der er både lidt bevægelse fra vind og også fra mine hænder. Så man skal lige ind og tjekke efter, og den sad der faktisk ikke helt. Jeg skal have et, der står i fokus. Som du kunne se, jeg skulle prøve ret mange gange, før den sad der med samyangen, hvor det altså er manuel fokus. Det er drønhamrende svært, specielt når du er ude under ukontrolleret forhold, hvor lyset ændrer sig hele tiden, vinden den blæser. Du kan ikke stå fuldstændig fast. Det her det er ikke en papæske på et produktbord, hvor den for øvrigt nok vil være rigtig, rigtig god på grund af den manuelle fokus. Her er billedet af Stina fra Canon-objektivet. Og her er det så fra samyangen. Hvad der er bedst, det er jo på et eller andet plan en subjektiv vurdering, men i dagligdags brug, der vil jeg klart foretrække Canon'en på grund af autofokus. Med samyangen, der skal du altså arbejde en tand mere. Hvis du nu for eksempel er til produktbilleder, jamen så vil jeg da klart anbefale samyangen. For det første sparer du 3.000 kroner, det vil sige, at du skal tage færre billeder, før du har tjent det hjem. Og det er meget, meget nemt at styre den manuel fokus under kontrolleret forhold. Det er det ikke udenfor. Det er det ikke, når du bare render rundt og tager de her hurtige billeder. Så for mig er manuel fokus ikke sagen. Hvad den er for dig? Jamen, smid en kommentar, skriv et eller andet. Fortæl om dine oplevelser. Det kan være, at jeg har gjort noget forkert. Men i hvert fald, der havde du det. Canon versus Samyang 100mm makroblænde 2,8. Foto TV blev præsenteret i samarbejde med Olympus.